Andersen. Jeg er overlæge på Skejby på Aarhus Universitetshospital. Jeg fik ideen til TAVI i 1989 under et møde i Scottsdale i Arizona. Jeg sad i auditoriet og hørte på nogle forskere, som viste, hvordan man kunne sætte stent ind i koronararterierne. Og pludselig fik jeg den idé, hvorfor laver du ikke stenten 10 gange så stor? Så i stedet for, at den er 3 mm, så bliver den 30 mm. Lige fra starten, der var jeg overbevist om, at den idé, jeg havde fået, at den havde potentiale til at ændre behandlingen af patienter med hjerte-klapsygdomme. Det skulle være en teknologi, der virkede uden at åbne brystkassen, uden at bruge en hjerte-lungemaskine, og en teknik, hvor man kunne sætte kunstige hjerteklapper ind fra lysken, fra pulsårene i lysken. Jeg blev helt sikker på, at den her idé ville blive en succes, da jeg havde indsat de første 5-10 hjerteklapper. Ja, det der med de hjerteproblemer, det havde jeg aldrig tænkt på, at det Henning havde gang i skulle komme mig til gode på nogen måde. Fordi jeg regnede ikke med, at de var så store, så det var nødvendigt. Ridderspor. Det var nok 6 år siden, at jeg begyndte at undre mig over, at jeg dyrkede lidt motionsløb. Og der begyndte jeg at tabe tid, når jeg løb, og jeg blev mere og mere forpustet. Det var der, det startede med, at der var et eller andet, som jeg ikke hæftede mig så meget ved. Det var der bare. Aortostenose, eller på dansk forsnævret hjerteklap, det er en sygdom, som sidder i klappen mellem venstre hjertekammer og hovedpulsåren, og som specielt træffer ældre mennesker. I begyndelsen er der meget få symptomer, men efterhånden bliver den fuldstændig invaliderende, således at de næsten ikke kan foretage sig nogen som helst ting. Ja, min mand han havde det dårligt, før han blev opereret. Han kunne ikke rigtig holde til noget, og han kunne ikke få luft. Det var det selv at tage tøj på om morgenen, det kunne være en stor belastning. Så kunne han pludselig sige, nej, nu kan jeg sgu ikke mere, for at sige det. Ja, det endte jo med, at jeg i gang imellem ligesom tabte modet. Og hvad gør man så? Man sætter sig et eller andet sted, eller ligger sig, eller beder alle de andre om at holde mod, fordi man har det ikke godt. Da jeg blev klar over, at min far havde aortostenose, forsnævret hjerteklap, så var mit mål og mit håb, at de mennesker, der havde med ham at gøre og skulle vælge behandlingen, valgte den bedste behandling til ham. Hvem var det så, vi skulle have her? Da mine kollegaer kom og sagde til min far, at de anbefalede, at han skulle have en TAVI-procedure, en katheterindsættelse af hjerteklappen, der var han godt klar over, at det var min opfindelse, han så skulle behandles med. Ja, det var han klar over. Da han var blevet behandlet, og han havde det rigtig godt, kom jeg over og snakkede med ham efter nogle få timer. Og der lå han der i sengen og smilede og drak sin kaffe. Jo, på hans vegne er jeg jo meget stolt af ham. Jeg kan ikke rigtig lide at bruge ordet stolt, men jeg er stolt af ham i dag. For han hjælper mange mennesker på det grundlag for at få det bedre. Og det er jo dejligt. Børnene synes jo, det er vældig godt, vores far han i den alder kan få det bedre. Der var stor forskel på min mand. Nu kunne han pludselig sætte en hel ting i sving. Nu skulle han det, og nu skulle han det, og han var næsten ikke til at styre. Og han blev ikke sådan træt. Fordi nu kunne han jo få luft. Det er jo lykke.
operationen, der kunne jeg cykle en 700-800 meter uden de store problemer, men så heller ikke mere. Så var jeg godt forpustet, og jeg forsøgte at træne mig op til mere, men det stoppede altid lige der omkring. Jeg kunne ikke komme videre. Efter operationen, der kunne jeg altså cykle 10 kilometer uden problemer. Bortset fra, at det var overdrive, så jeg måtte sætte afstanden ned til 7-8 kilometer. Jeg havde aldrig forestillet mig, at min egen far skulle behandles med den her hjerteklap. Og den følelse, man får, det er, at nu er det ligesom om cirklen er sluttet. At det, jeg startede på for 20 år siden, vender tilbage til min egen familie. Det er en underlig fornemmelse, men også en rigtig dejlig fornemmelse.